Ja, okay, ja. Jeg er ateist, men tro mig, sender tak til Herren. Den dag folk ikke går i takt med Herren og bliver fucking dræbt med æren. Vågn nu op, hvad fuck laver vi? Sender masser unge soldater frem og tilbage i krig. Og vi har 2 store partier, men så er der nummer 3 parti. Vi sender mange af mine venner tilbage i krig. Vi er så stolte af landet, men hvad fanden er vi? Når alt hvad USA gør, ja det efter aber vi. Så send penge til ulanden, i stedet for at vi får en kugle for panden og får skudt hinanden. Har vi mistet forstand, for som om sandheden vi får det hele at vide. Ikke bare Danmark, men USA, we can change, nej ikke en skid. For der er stadig krig, nu vender jeg tilbage til krig. Hvem fan er de, hvem fan er vi? Stram et ræb og skrig, der er stadig slaveri. Stadig folk der dræbes i Afghanistan, og stadig folk herhjemme der fortabes i det samme nationalparti. Nu fabler de ud på dybt vand, det har de oceaner i. Ved du ikke det er galt at være danerbi? Galt som sirener hvis du maler peace. Det kører ikke så godt ligesom Jason Watt i en racerbil, så what? Hvad fuck har I tænkt jer at gøre? Prøver på at ændre de penge vi vil røre. Lille Danmark, vi vil helst være større, så når ingen de vil høre, har jeg tænkt mig at spørge: kan man virkelig være stolt af at leve i et land på denne jord, hvor jeg tror vi har mistet forstand? Et ego der som Lego bliver skilt fra hinanden, som et dårligt ægteskab mellem en kvinde og en mand.